Denne film indeholder optagelser fra Odenses Åregatta afholdt den 22. august 1992. Optagelserne er lavet med min første video 8 camcorder. Begivenheden var arrangeret af FDF, FPF, Ugeavisen og Arbejdernes Landsbank i fællesskab, så arrangørerne var kendte. Kreativiteten blandt bådbyggerne havde fået frit spil, kan man se. God fornøjelse med at se filmen. Jeg går ikke. Netto, netto, hip, hip, hip.